Hej, jeg hedder Thomas. Jeg har et firma, der hedder Portmanden, og en hjemmeside, der hedder www.garageport.dk. Den her video handler om Hörmans fjernbetjeninger, og hvordan man skyder koder fra en fjernbetjening til en anden, eller programmerer en sender, kan man også kalde det. Så lidt overordnet set har vi 3 forskellige typer sender. I gode gamle dage havde vi sådan en her med grå knapper, der kører 40 MHz. Grå knapper, kun snak med grå knapper. Hvordan man programmerer dem, skal jeg vise jer dem lidt. Den er jo lidt let. Den næste sidste model hedder en HSE 2 eller 4 og kører 868, og man kender dem på, at de har blå knapper. Så kører den blå knapper, så kan man snakke med andre med blå knapper. For at skyde en kode fra blå til blå knap, eller det kunne være fra grå til grå knap, tager man først den hjemme i jeres port, som virker. Det kunne være den her, tror jeg her. Den holder man ned først. Den kalder man så professoren, og så den nye sender, som I har købt. Det kunne være den her, HSE 2. Den trykker man så ned efterfølgende. Fordusen er masteren først, og så eleven bagefter. Altså, vi trykker ned, den lyser fast rød. Vi tager efterfølgende og holder den nye sender ned. Og så blinker den først langsomt, og så blinker den hurtigt. Og så holder den op med at blinke. Nu snakker de her to det samme sprog. Men det vigtige er, at man holder professoren ned først. Den, der virker, holder man ned først. Den lyser fast. Og så tager man lige og venter et kort øjeblik. Så tager man efterfølgende og trykker en ny sender ned. Hele seancen tager måske 10 sekunder. Og så er det vigtigt at huske, at man lige skal lægge mobiltelefonen lidt væk. Den kan godt forstyrre signalet. Så har vi den nye type sender. De kører faktisk også 868 MHz, men så kendetegnet med, at de har et andet design. Og det kan de blinke blå og rød. Og så hedder de B-Secure til efternavn, altså BS. Og for at komme fra en B-Secure til en anden B-Secure, nu kan det være den her, at de havde hjemme som jeres master. Der holder man først den trykker ned. Og når den her model så begynder at blinke blå og rød, det gør den der, så skal man efterfølgende holde den nye sender ned. Så blinker den først langsomt blå, og så blinker den hurtigt blå. Det gør den der, og så holder den op med at blinke. Nu snakker de her to det samme sprog. Nu kommer der så en udfordring, det er, at den her B-Secure sender kan også snakke med de blå sender, men ikke med de grå. Altså med de blå sender, med de blå knapper, 868. Men så først så skal man have lagt sproget om til det, som Hörman kalder en fast kode. Og det gør man ved at resætte apparatet og blive ved med at holde knappen i den. Nu skal jeg vise, hvad man gør. Men så først batteriet ud. Og hvis nu det er den her hedder HSE 1 BS, der sidder der en lille tab her i toppen. Så drejer man en gang og tipper låget af den. Så man har skilt den ad. Så er der et lille batteri inde i. Det her batteri pilles ud. Sådan der. Så tager man knappen her og holder trykket ind, mens batteriet er taget ud. Og så mens man holder fast i knap, så er der batteriet i igen. Nu kan I se, at den blinker. Først blå, og så hurtigt blå, og en lang blå. Så bliver man ved med at holde. Så blinker den først rød, så blinker den hurtigt rød, og så en lang rød. Det var det. Nu har vi lavet en B-Secure, en BS-sender om til at køre til de blå knapper 868. Nu kan jeg lige samle den her igen. Nu skal vi så have skudt et blå signal ind i den her på 868. Så tager vi vores master, den hjemme for jeres garageport. Den holder vi ned først. Den lyser fast rød. Og så har vi efterfølgende den nye B-Secure, som nu vi har lært at snakke 868. Og den holder man så ned ved siden af. Så kan jeg se, om jeg kan vise det her. Så skal jeg se, om det kan komme. Det kan det ikke. Jeg prøver lige forfra. Man holder den masteren ned, og efterfølgende den nye sender. Så blinker den langsomt
Der, og så blinker den hurtigt. Det gør den der. Og nu snakker de to sender det samme sprog og virker til din garageport. Jeg håber, at denne video var instruktiv, og du vil like os på Facebook måske. Og